Jeg hedder Frederik. Jeg er kendt fra X on the Beach sæson 2. Jeg er kendt for at give den gas, have det fest og fyre den af. Men jeg er også kendt lidt for de sociale medier herhjemme. Jeg har fået lidt med efter, at jeg kom hjem. Jeg er 24 år, kommer oprindeligt fra Slagelse, og jeg bor på Østerbro nu. Og igen i år, fordi jeg har været med i sæson 2 i 2019, og jeg deltager også i sæson 3 i 2019. Man kommer til at se en lidt en anden person af mig i sæson 3, i forhold til, hvad man så i sæson 2. Jeg var lidt kærestekedelig, kan man sige, i sæson 2, og den her gang, der kan jeg uden at røffe meget sige, at man kommer til at se en anden Frederik. Jeg er som en sladerkonge i aften, og jeg er blevet bedt om, at jeg skal læse et par spørgsmål op. Så jeg glæder mig til at se, hvad jeg har fået spørgsmål, og jeg vil tage det første nu. Vi har kongekronen her. Jeg burde faktisk have den på hovedet. Men nu tager vi den lige hernede. Hvad kigger du efter hos piger og drenge? Hos fyrene. Der kigger jeg jo lidt efter tøjstilen, fordi at, jeg vil jo gerne se, hvad der er stil i øjeblikket. Men hos pigerne, jeg kigger faktisk ikke så meget efter brunetter og blondiner. Jeg kigger heller ikke efter... jeg har ikke så meget udseendsmæssigt. Jeg kan ikke beskrive en decideret køn pige, men for mig en forholdsvis slank pige er noget for mig. Og så tror jeg, at efterfølgende der, så er det, hvad hun har inde bagved, der fanger mig lidt. Om hun er brunette eller blondine, det betyder ikke så meget for mig. Jeg taler mest med Cecilia og Klaas fra sæson 2, og det gør jeg, fordi at de egentlig holder sig ret neutrale i forhold til alle det drama, der har været, efter vi kom hjem. Cecilia og Klaas er nogle mega skønne personer, og de er virkelig dejlige sammen, og jeg kan lide dem hver for sig også, men jeg synes, at de er super gode til at holde sig meget neutrale, de er super gode til at blande sig ud om alle problemer, og de er gode til at lytte. Så i bund og grund er det faktisk dem, jeg snakker mest med. Hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Det skal være mig, for fanden. Nå, går du meget i byen? Er det mig eller dig? Nej. Jeg har nok begyndt at gå lidt meget i byen. Efter jeg havde kommet hjem fra sæson 2, så har jeg sgu nok begyndt at feste lidt efter mig, men jeg ikke skal have skudt på hinanden. Jeg fyrer den af, jeg hygger mig, jeg har en fest, hygger sig med mine venner. Jeg har det godt. Så jeg går nok lidt meget i byen. Det kan jeg nok ikke skudt på. Tak af for i aften.